Jeg ved ikke, hvad jeg mere skal sige faktisk. Så det er jo perfekt til en fraværsvideo. Hej og velkommen til Røgvenderrapporten. Og godt nytår til alle jer derude. Som altid, så får I her en nytårsvideo med alle de fraklip, som vi har filmet gennem hele året. Så mens I venter på, at I skal springe ned fra sofaen og se alt det flotte fyrværkeri, så kan I lige se den her video. Den kommer her. Au! Prøv lige igen. Ej, kan vi ikke få den til at sige hej og velkommen til Røgvenderrapporten, og så bare sådan tekste? Hvad er det der? Hej, velkommen til Røgvenderrapporten. Hej og velkommen til Røgvenderrapporten. Vi plejer at sige, i dag der skal vi, men vi skal ikke noget i dag. På lærensværen i 2022, jeg er slet ikke ude den her, så det kan du godt lade være med. Hej og velkommen til Røgvenderrapporten. Ej, nu stopper du simpelthen. Det gider jeg. Er det sjovt? Jeg skal lige sove. Hej og velkommen til den her video. Hej. Nej. Hej. Jeg har kastet op hele eftermiddagen. Jeg forstår også godt, at den er træt. Det er en lorte video, mand. Globus. Ja. Yes, så går vi. 22. Har du sådan en? Nej. Nej. Skal du have sådan en? Ja. Yeah. Ja. Så hvis I derude ikke er... Jeg har startet en GoFundMe, hvor jeg samler ind til en sangbog. Fordi at... Link ned i... Så vi kan se i den video her, så er min sangbog fra 2016. Og jeg kender 0 af de nye sange. Nej, så link ned i beskrivelsen til, hvor I kan sende penge direkte til Martin, så han kan få en ny sangbog. Det kunne godt være. Nej, vi har glemt gaverne til sokkerne. Nej. Ej, vi har købt sokker. Ja, vi har købt julesokker. Hello and welcome to Smoke Channel Report. Er det ikke sjovt? This is Alberta and she's gonna take it away. Why are you here in my green screen episode? This is Alberta. She is a FDF from Uby. Welcome to Smoke Channel Report. Stop. Men når vinden rigtig suser, og du får en lille bruser, så er det nemt at gætte, er det for? Jeg har brunkager i øjnene. Det gjorde lidt mere, end jeg havde regnet med. Nå. Er vi klar? Ja. Øjne, der er her. Jeg har lige været, jo. Bare igen. Bare igen. Okay, jeg gør det. Okay. Samlet Globus. 365.646 kroner ind. Imponerende. Ja, det var sådan et... Det har jeg klappet nogle gange nu. Yes. Det er rigtig god lyd. Vietnamesterskabet blev for første gang afholdt... ...i 2002. Var det godt? Vietnamesterskabet blev for første gang afholdt i 2002. Prøv at se, hvad vi har købt. Det er flødeboller. Men med rømkugle smag. Nå, tilbage til arbejdet. Ville med Boobreakers, så kan I trykke lige her. Og ellers så ses vi bare i den næste video. Ja. Hej hej! Ah, f*** noget pis. Hvad for noget? Jeg er vant til det forhånden. Hvad er det? Jeg står herovre. Sådan her. Kristendom. Tons og tempo, underholdning, logik, og den sidste, som jeg ikke kan huske, hvad hedder.
vævnerfærdigheder. I dag der er det skide varmt. Hey, hals. Bæredygtig energi. Personen har det. Rund. Det er ikke det, den hedder. Kører rundt. Bussen kører rundt. Ja, det er den næste. Du skal sige titlen på. Det er det, jeg prøver. Julen er på bussen kører rundt. Ja, det er fint. Tak. Ja, det er dårligt. Nej. Ovenlyset, det er slukket. Det var sjovt. Jeg kan godt tænde det for dig. Vild med førstehjælp. Forbindinger og førstehjælp. Oh my god. Oh my god. Hjælp mig ud. Hjælp. Hvis man er heldig at vinde VM i håndbold, så får man en hat. Hvis man er så heldig. Du kan ikke bare stå det. Det er mærkeligt. Jeg kan mærke din tilstedeværelse. In this video, we are going to speak English because we have a lot of international participants. Participants. Jeg gider ikke. Okay. Det er så man kan få til sin skjorte. Og det er så... Det er så flot. Flot og snot. Er vi klar? Ja. Er du med denne gang? Ja, i videoen. Nej, men altså, nu er det juleafsnit. Vil du så være med til at sige hej? Jeg kan godt vinke. Kan du ikke være med til at sige hej? Jeg kan godt vinke. Vinker du ikke altid? Nej. Jeg ligner en dværg. Rockin' around! Så, Albert. Det var budget. Og det er slet ikke sådan en video. Selvom det ligner det. Det er en low budget. Hej og velkommen til. Yes. Oh. Og det gør vi ind til cirka... Det kan man sygt meget høre, det der, når du går sådan der. Du går som en flamingo. Ligesom at røgvenderporten har Martin som maskot. Det er også lidt dumt, fordi vi har jo ikke Martin som maskot. Ligesom at røgvenderporten har Martin. Hold så kæft, du flot her. Det er det der med, at du bare så laver hånden over til den. Mads. Hej og velkommen til Røgvinderrapporten. Og velkommen til... Det plejer du altså ikke at gøre. Vil du gerne gøre det? Nej. Du må godt gøre det. Nej. Hej og velkommen til Røgvinderrapporten. Jeg gider ikke. Martin vil ikke være med mere. Nej. Hej og velkommen til Røgvinderrapporten. Hej. Hej og velkommen til Røgvinderrapporten. I dag der skal vi... ikke skyde nogen, så det må man ikke på internettet, og heller ikke i virkeligheden. Hej, hej og velkommen til Røgvinderne. Ej, det gik sygt dårligt med kasten. Og velkommen til Røgvinderne. Det er ABS der jo, det er noget pis. Det er jo ikke engang, hvor i faktisk det er, for der er ingen, der forstår. Nej. Jeg bærer det jo heller ikke, hvad det betyder. Nej. I dag. Hej, og velkommen til Røgvinderne.
Tillykke, du har fået røgvinderrapporten mærket. Er det træls med kirkeklokken? Åh ja. Det kan måske godt være. Men det er lige så træls, at det der det knaser i baggrunden. Jamen, det kan være en bedre at leve med, tænker jeg. Kunne man faktisk møde Felix? Og det gjorde vi faktisk. Der sagde jeg faktisk lidt mange gange. Det gjorde jeg faktisk. Nå, vi kører lige forfra. Bedømmer vi dem ud fra nogle kriterier? Ja. Hvad er det, de er? Kan man have den på? Nej. Hvad sagde vi, det var? Det var altså ikke så sjovt, at være det. Det var simpelthen et lille nedkog af alle vores fedeste øjeblikke op på den store scene. Hvad skal jeg sige? Det var simpelthen vores lille nedkog af alle vores... Det er vores to gange oven i hinanden. Alle vores, det er vores. Vores, det er vores. På væblermesterskab. Yes. Er du klar? Ja. Det er rigtigt. Så der puster i den forkerte side. Så der puster i 14. Nå, jamen mere end da jeg havde det der gardin på. Ja, du ser lidt ondt ud omkring dine øjne nu. Det er en gardin. Jeg er også lidt langsom. Du sidder der i en hjørne, hvor der ikke er wifi. Og så er der Jesusbarnet her, fuldstændig lyshåret. Er det som rigtigt? Som vi jo ved, han er. Ja. Hej. Hej. En rigtig Hitlerbarn. Det var Jesus, jo. Klip, klip. Jeg er nødt til at sætte Andes luftrør fast her, inde i hendes ansigt. Virker det ikke? Nej. Hvis man er kirurgisk uddannet, kan man godt foretage den samme operation, hvis man kommer frem og luftrøret ikke sidder fast op under hagen. Men det skal man altså være meget forsigtig med, fordi det er ikke noget, man bare lige gør. Det bliver lidt en fjolle video. Ej. Vi aflyser. Tak for dag. Se, nu bliver jeg bange. Det her kan jeg ikke lide. Kan vi bare give dem alle sammen 4? Altså, jeg har tænkt på, at vi bare skulle lave teknisk udfald, når vi giver ratings og finder en vinder og sådan noget. Blackfacet en pind. Greenfacet den. Ja. Ja. Der kan man ikke se den længere. Den grøn er også renere end pinden. Jeg er glad for, at jeg ikke tager 7 sider. Nå, hvor er jeg startet henne? Ad, jeg har siddet i vand. Jeg har bare snedet sig ind under røven på mig. Ja, det er rimelig nederen. Ad, det er meget. Gør lige igen, gør. I får bare lave en video, hvor der er thumbnails. Og jeg håber, I fik et lille grin, imens I venter på, at det bliver nytårs. Det er allerede nytårsaften. Det var simpelthen alle vores fraklip fra hele året. Jeg håber, I fik et lille grin derhjemme, og er mega meget i nytårsstemning nu. Så rigtig godt nytår, og tak fordi I så med i den her video. Hvis I kunne tænke jer at se nogle fraklip fra sidste år, så kan I klikke lige her